så får vi aktørerne på banen. Ja, lidt anden lydkulisse, end da vi spillede mod CSKA Moskva for 5 dage siden. Vi må jo stadigvæk undvære den småskadede fald hernede. Ellers er alle mand, i hvert fald er dem, der er østrig, fit for fight. Men trænerteamet har valgt ikke at sætte alle mand på bænken her, hvor vi måske kan få en kontra. Pep Biel op til Mohamed Darami er udfordret, kan komme på skudhold, det kan godt. Ja, stor skudmulighed til Darami, men lidt for blødt og lige på keeperen. Men de er best of the rest i Østrig. Rapid 2 år i træk, nummer 2. Efter nærmest urørlig Salzburg. Her falder Kotolova. Skal det ikke have frispark? Nej, det skulle han ikke. Stor chance der. Til den store Kara. Tilfældig opstået. Tæt ind under mål, men godt reageret af Grabara, der vil ligge og ømmer sig lidt. Uha. Første rigtige aktion for ham, og så skal vi have Dr. Anders Bosen og en behandler på banen, ser det ud til. De venter lige lidt. Marius spiller den op. Det er ikke godt det der, Marius. Ny foræring og kontra. Grabara bliver passeret denne gang, men heldigvis får vi igen afværet, før at bolden ligger i nettet. Uha. Det var Fotolava, der var nede og var med til at lære at kaste os ned der. Fotolava, der var godt nede der og blokere. Udmærket mål for folk med frem. Pep Biel, kan han finde på noget der? Bøving har Ankers med overlappet højre side. Fint! Ej! Faget er op for offside. Men ellers var det en god mulighed til Jens Dage, som han desværre ikke nåede at glide i nettet tæt under mål. Fint forarbejde ellers. Fik skiftet godt over fra Darami, der skiftede fra venstre til højre. Alle østrigere nede i eget felt. Også de fleste af vores. Slår den ind tæt ind under mål. Der kommer stræbninger godt ud af bokseren ikke, men fastholder. Frisk nok, Vilcek. Vi er et saksesparker, og Marius prøver at udfordre derinde, men er offside og laver muligvis også frispark på stræbninger der i. Men kommer de også forbi ud på kanten. Arase trækker ind i banen. Victor Christiansen følger med. Så prøver de at kombinere sig inden der, hvor der er mange omkring det. Det er skudchance. Ja. Her fik han lige lidt at lave igen. Grabara stak en lap i vejret og snittede det der udmærket skud fra Ullmann. Yderkanten af feltet. Snittede over mål. Svært at se herfra, om den var pædet ind under overliggeren. Fint stikning fra mål til Pep Biel. Godt set der. Pep tager løbet i feltet for bolden, men får ikke kontrollen op over den til sin afslutning. Spanieren. Nej, det var Peter Andersen. Det var mig, der stjerne blev. Det var ikke Pep, der var derovre. Så sad den der. Ikke. Der står nogen og jubler her og skygger fra mit udsyn til linjevogteren, men nu ser jeg, at han vinker med det ternede flag. Det kan I måske også høre på pibekoncerten. Men vi får den forhåbentlig igen. Er Chankara, der snittede dødbolden. Ren takling, Victor Nilsson, men den lever endnu. Og så? Der får vi ingen hjælp af flaget der. Et flot hovedstødsmål af nummer 29 af Chankara. På indlægget fra baglinjen. Smækker med pandebræsken i nettet. Efter 65 minutter spil. 1-0 til Rapidin. Det her Victor Nilsson takler i første omgang, men den lever stadigvæk godt indlægget fra baglinjen, og han står meget umarkeret og hælder uden de store problemer ind. Kamp lidt. Oha. Både Mo og Sambis bliver sat derude af Gulle. Kan de komme til noget her? Det kan de godt. Lidt klodset, det er den store Kara.
vælter. Ingenting, siger dommeren. Her måske plads til Pep Bjelka. I scene sætter noget. Fischer har Dix med sig venstre side. Pep tipper den ind i feltet. Fiks det der. Mo til Fischer. Ganske udmærket. Småspil der. Lige før han kan komme til at trykke af Fischer, men må nøjes med hjørne. Keeper bokser væk. Lærer jeg problemer, bliver overspillet. Nej, nej, nej. 4 mod 1. Andersen alene med 4 mand. Hvad så? Godt kommet tilbage, Nielsen. Ny chance. Flot redning. Fodparade af Grabara. Der slap vi billigt. 4 mod 1 kontra, altså man faren er ikke drevet over endnu. Hvad her? Stammen lige blokerer. Hvad der er til rådighed, når det går løs om 8 dage mod OB. Her en god østers mulighed igen måske. Jeg gætter på, han skyder selv. Det gør han også. En af de indskiftede nummer 13. Schick. Venstrekanten kommer indlægget. Dix hætter væk. Langskud rammer ind på vejen, men ikke noget problem for Grabara at gribe. Han kom forbi. Har Dix med der? Ja. Stamanic forsøger sig. Ja, ja. Sidste fløjt fra den østrigske dommer. 1-0 til Rapid Wien her foran 7.500 tilskuere på Allianz Stadion.